Hej og velkommen til den her video. Det er, jeg ved ikke om jeg kan kalde den her video, et forsøg på noget, som jeg prøver, eller sådan, jeg fandt ikke ud af det. Jeg ser en eller anden, lad os se ham ikke, men jeg kender en eller anden, jeg kender ham eller ikke, jeg ved ikke, jeg prøver at sige. Der er en YouTuber, der hedder Beaks, som fandt ud af et eller andet, med at man kunne gøre noget med en Skybase, sådan at den ligesom ikke er connected til noget. Og det vil vi prøve at gøre i et normalt game, men det er rigtig, rigtig svært. Så man kan ikke rigtig kalde det en succes. Vi fik lavet en lille base, men ja. Ja, I får se det her. Lige inden vi går i gang, ud over kode kørende ind i itemshoppen her og sådan nogle ting, så vil jeg, hvordan er der ikke engang? Vi går lige sådan her. K-E, sådan der. Så prøver jeg lige at gå ind i Creative, lige for at vise, hvad det er. Hvad det er, jeg mener, så I kan se det. Så, nu er vi inde i Creative her, og jeg håber, man godt kan gøre det her. Så det her plan, det er, at man skal gøre sådan her. Hvis man nu bygger lidt op her, så siger vi, hey, vi har en fin lille base herop. Det gør jeg sådan, okay, kæmpe læg. Ja, jeg er på reservecomputeren, så den er ikke så hurtig. Men det fungerer alligevel. Sådan, så har vi en fin lille base her, siger vi. Og så det, man skal gøre, det er, at man ligesom skal... at den skal svæve. Hvis man gør sådan her. Sådan der. Så kan man så ligesom... redde den, hvis det giver mening. Så hvis jeg gør sådan her. Smadrer der. Begynder at smadre. Og så sætter jeg den der. Og så det deroppe, det er der stadigvæk. Uden det er connected til noget. Så det der var planen, det var at vi skulle bygge sådan en lille base til en der. Og så skulle man, ja, åh, kæft nogle 90's jeg havde gang i her, var. Nå, det er jeg en bot til dem, så jeg vil gerne lige åbne. Men det man så kan være, så kan man ligesom komme op i den. Og nu kan jeg så lige flyve derop, fordi det er creative. Det der så er med den, det er, man kan godt bygge videre på den. Man kan godt bygge sådan der. Ja, den er ikke connected, så det sker ingenting mere. Men hvis jeg smadrer, eller hvis jeg går sådan her for eksempel, så ryger det hele. Og det samme, hvis jeg smadrer en blok, eller hvis jeg nu skyder en blok ud, en eller anden byggeri ud, så ryger det hele. Så det er meget sådan noget med, ja, hvad kan man sige? Man skal farme meget, og man skal bare være heldig. Og vi prøvede os frem, og jeg vil ikke sige, det lykkedes, men vi havde nogle sjove games alligevel, så det kan I få nogle clips af her. Men jeg ved sgu ikke. Det er fordi jeg tænker, hvis man bare laver sådan en lille bitte boks, altså ikke nødvendigvis helt op, men bare sådan lidt op, tror du folk lægger mærke til den, hvis den ikke er connected til noget? Nej, det er godt, men det er bare det der med, at man også skal ind i zonen. Det er rigtigt. Ja, true. Man løber helt nede. Det er en gamer ham her. Det er en rigtig gamer ham her. Han har en shotgun. Det er en yber gamer ham her. Oh shit, en gamer! Han har 10 HP! Han har en shotgun. Pickaxe. Det er det, jeg tænker. Hvordan er det? Hold da kæft, bedst. Har vi tid? Nå, nu vil jeg ikke bare nakke en af sig nemlig. Okay, 3, 2, 1, pickaxe. Og han har en ven. Han er død, der er den, der står og skyder på mig. Jeg kan udveje. Han er chokdok og en heavy sniper. Han har fundet guldkisten. Alrighty then. Der bygger herhen, ikke? Ja. Bygger vi en rampe, og så lader vi den her gå ud til der, hvor vi gerne vil være. Ja. Og... den her til en anden retning. Har du redeploy? Nej. Okay, godt. Det har jeg heller ikke. Så bare lige blive stående derude helt på det yderste. Okay, det er spændende det her. Okay, yes. Nej, det skal nok gå. Okay. Jeg er her nu. Ish. Og jeg sætter noget nu. What? Alright then, vi vil gå lidt op næste gang også. What the fuck? Og man skal op af os. Dun. Nu. Hvorfor stoppede ikke? Hvorfor stopper den ikke mere? Jeg tror altså, måske det er en creative only ting, der er vi i gang i. Det virkede, så skal det måske være connected fra jorden af. Det virkede i, ja det kan godt være. Det virkede i, jeg prøvede det i Playground, der virkede det også. Nå for satan. Nu er vi connected til jorden. Ja, det var en minitest der, nu tester vi bare om det overhovedet virker. Ja. Sådan der. Så skal den skal være connected til jorden, når det er, tror jeg. Altså ja, trappen. Ja, det gør den også her. Ja. Ja, der bliver det.
Oh fuck! Vi er ved at... Vi kan gøre det, uden du dør. Vi er ved at teste noget. Helvede. Han har en combat shotgun. Han har intet liv, fisken. Eller i hvert fald ikke meget. Han har nok 30. Den anden skal der. Nej, ham den anden fik en shotgun. Fuck, har jeg matchet det her? Han er hvid. Han er hvid, ja. Oi. Han bliver højt op. Han er rigtig høj. Han var snipet med min shotgun. Mats. Han havde... Ja, jeg har Mats. Jeg har Mats. Jeg spiller. Jeg har også Mats. Okay. Nej. Han døde i stormen. Okay. Åh, fuck. To HP andre. lol. Kom over. Kæmpe KS. Der var... Fuck, der er en, der står på masten. Var dig, der var derom ned? Ja. What the fuck? Man, han boost. Har en god shotgun. Push. Han har en træs, han har ikke mere skjold. Han er low. Nice. Har en shotgun skud, så vil jeg gerne have ham. Kan man have nogle shotgun skud? Bare en spændende, siger du. Og derovre. Han har ikke mere skjold. Han er død. Nej, det er mig her, han nok. Tjener mig. Ja. Han er nogen over mig. Han er på en ring. Han har ret lidt skjold. Han har ikke mere skjold. Nej, han bliver stød. Oh my god, han er klar til at skyde. Han kommer ned igen. Okay. Nej, han... Okay. Chuck, Chuck. Oh, fuck. Se lavt, drenge. De er også en bøge. Prøv at komme over til dig. Og de har lavet mig for helvede. Det får jeg ikke lov til det. En er low. Low begge så. Men nå, de er døde. What the fuck. Han er lige sådan af mig. Så kan han til ven her. Han er chok, ja. Den anden bold er død. Oh fuck. Okay, det er en heroppe. Ja, han læser mig. Jeg prøver lige at komme over. Hvad han bygger herovre? Der er en død her, der er en. Jeg tror, der er ham den ene tilbage deroppe, er det ikke? Altså to. Jo, han har navigeret der. Fuck. Han er skjold. Nice. Woof. Jeg forstår ikke, hvordan vi vandt den der til sidste uge, bare. Det var en presset situation. Selvfølgelig er det det. Hvad? Hvad? De. Bedste dans. Det kender vi jo fra rutinen af. Yes, redeploy er en god ting at få med, og vi skal næsten have en vist. Ja. Så man kan komme derop. Vi skal op til vores skybase igen. Nå. Har du nogen idé om, hvordan det fungerer det her? Overhovedet ikke. Har du set en video, jeg sendte til dig? Nej, sgu da. Sådan. Du skriver det godt. Man bygger en normal skybase, ikke? Ja. Ja. Og så spliffer man sådan bunden på den, og så skal man op til den igen. Men jeg forstår ikke, hvis de bare skyder én ting ned, falder det hele så. Det er derfor, vi skal redeploye dem til. Men det er det der med, at man kan stå på en flyvende platform, men vi behøver ikke at lave skybasen, så er det stor. Nej. Nej, det er bare dem, der skal nøjde. Okay. Jeg har bare... jeg har fået ikke for meget. Ligesom alle de gange, du har været i skolebim, så det er også bare for ikke for meget. Fordi hvis der vi kan nogle rift, så skal vi have en eller anden måde at komme op på. Og jeg tænkte, at man måske kunne flytte op på en quad. Og så skal det ikke være det højeste nogensinde. Så skal det i hvert fald bare sakke, der flyver. Ja, og det er jo også en meget god idé at have redeploy. Jeg har fandt redeploy. Fordi jeg må ikke ramme skybasen med quadden, så dør den. Det er rigtigt. Jeg har 1500 match, jeg er klar.
1100-1200, tror jeg. Ej, 1100. Jamen, jeg runder også snart de 500. Godt femse. For fanden, jeg skulle have readet på. Næsten starten ud af zonen, ikke? Så vi har sådan en god tid til lige at... Ja, så vi skal se, hvor næste zone ender. Så bygge ud fra zonen. Vi kan måske godt starte der på et bjerg, der er måske ret i. Vi kunne godt starte det... Og så skal vi, ikke så højt op, og så skal vi ikke tælle så meget. Præcis. Tælle? Ja, du skal tælle, Bimse, det er matematik med Bimse. Du fik 12 matematik, skal du. Nå, men så I tæller, og jeg står deroppe og... Jamen, Bimse, du fik 12 matematik. Hold kæft. Det er mange år siden. Ja, det er rigtig mange år siden. Det er det ikke bare et år siden? 2 år? Hvor længe lang tid er det siden? Der er mere dynamit hernede. Så. Han har ikke noget HP på vejen. Han er 1-1-up for. Nice. Det er vanvittigt, man kan ramme så meget. Jeg ramte ham for omkring 20 med en shotgun herfra. Læs om den ene. Han nok ham den ene. Han har ikke noget HP, ja. I får det dernede, der er der ikke lovet. Oh, he almost dead. Er der ikke en mere dernede? Okay, det er ham, okay. Karabang. Lige har Bimses kort med. Og så er der Nate's ish. Der er et launchpad. De har turret os. Jeg er jo actually joking, man. Dobbelt dækker ham, der er turret. Okay, what? Der er mange mennesker her. Jeg kan ikke bygge på, der er turreten. Han har intet på her, jeg lader ham af heller. 10 HP, 20 HP. Oh my god. Du har mit kort, så det er jo det vigtigste. Det er det vigtigste, ja. Det er rigtigt. Så fik sin tid af mig. Men jeg kaster måske lidt nase af det. En er low. Ja, det er. En er low. Han er nok den ene. Nice. Fatteste looter. Ever. Op til nord for Se Alps. Yes. Vældig meget til nord for Se Alps. Ja, så hvis den ikke er så højt op, så kan man bare bygge over den og hoppe ned i den, og så skyde den anden ramp. Jeg forstår stadig ikke, hvordan den kommer til at svæve. Prøv at se her nu, for nu skal jeg lige prøve at demonstrere her. Prøv at se her. Er det en bug, vi udnytter? Ja. Yeah. Fordi det vil jeg ikke være med til. Jo, du vil. Se, nu går vi herovre. Du bliver lo. Se, nu kommer vi lige med herovre. Prøv se. Så kan man gøre sådan her. Jeg er lige i gang med fælde 3, køn. Okay, så kan man gøre sådan her. Så kan man bygge lidt op her, ikke? Ikke. Så ser vi nu har vi en lille base der. Ja. Yeah. Og så lægger den der. Ja, hun kæft. Og så kan man gøre sådan her. Nu skal den selvfølgelig lige ramme jorden. Altså, det gør den der. Det er meget usynligt, det der. Ej, nu bare for at vise jo. Det er for at demonstrere. Okay, så gør man det, at man lige... Den skal en længere. Nej, det går godt, det virker alligevel. Prøv lige. Sådan her. Og så... Se. Det svæver. Det kan. Ja, det er smart. It's not me. Det var ikke dig nu, for det kan jeg godt se her. Han har en god shotgun, det vil jeg gerne have. Der er en bag dig, kønne. Er det ikke bare dig? Nej. Saki er i kampen. Og der. Han har skørt ham der. Saki, han er blind. Saki er pisse blind. Han går ind i zonen, jeg kan ikke se det. Nej, han var langt ud fra zonen. Han er dybt ind i zonen, mate. Der er selvfølgelig nogen med heavy sniper, det går, at de har set os. Det går, at det er veldig spændende. Om vi får lov til det. Okay, vi laver den bare lige, vi laver den ikke så høj første omgang her. Ja, prøv sådan der. Og så... Jeet mig. Jeg vil lige have den lidt ud her. Og med jeet machine. Og... Der, så connecter den. Okay, skal jeg prøve at smadre den der? Prøv at gøre det. Alright, then. Ej, hov. Længere op. Jeg vil lige smadre den her, begynder. Okay. Sådan der. Klar? Ja. Yeet. Det. Må jeg smadre den her? Nej, du må ikke smadre noget op. Så ryger den. Hvor smart. Ja. Så skal vi bare lige derop. Så skal vi bare lige op til ham her. Jeg skal bare uden at connect. Bare komme op her. Ja. Og så skal vi skyde den. Hey, I'm on the way. That is he connected. Nej, det er ikke connected. Nej, den er ikke connected. Og så... Hallo? Okay, nu, så... Jeg tager hoppet over på den anden. Jeg kan godt. Ja, kom så. Jeg skal lige momentum. Man kan godt. Oh, what the fuck?
Nej! Nej! Bimse! Jeg glemte ikke. Oh my god, jeg er så stupid. Nu er fint, vi skal bruge noget rest. Men jeg vil jo fjerne den. Bimse, for helvede, Bimse. Jeg skulle bare fjerne den væk, altså. So stupid, so stupid. Hvad er din bad play? Åh, ja. Jamen, det virkede jo ikke, vel? Jo, det gør. Ja, men jeg tog damage. For ja, det er sgu da lige meget. Nu har vi sådan lidt... Nu er Bimse... Der er lidt at lande på det, jo. Der er lidt at lande, ja, faktisk. Det der ligner bare en helt normalt guy. Det er faktisk rent helt normalt guy, hvis. Det var ikke lige gennemtænkt. Det er uheldigt. Jeg kan godt bygge mere, men vi kan ikke... Ja, det er selvfølgelig... Jeg skal stå lige her, det var så helt sikkert. Det er mit spot. Er det lige over en vent, eller hvad? Det er ind i over en geyser. Nej, mate! Stupid cunt! Nej! Du rykker alle sammen. Åh, så stupid Nufi, altså. Lad mig stå stille. Okay, jeg kommer med op til. I patter ingenting. Nej. Det er det, der er meningen. Vi dør alle sammen. Ja. Det er så fucking døde. Fordi vi er faktisk nogen, der er smart at have redeploy. Nah, fuck! Nu fik du redder os lige. Nint. Åh, okay. Så, hey, nok. Det kunne du godt have delt ud af. Det er jeg jo kun en. Der er en lige nede på mig, drenge. Nej! Hvad? Så forredder mig, drenge! Hvad nu? Wow! Fucking dickheads, altså. Hvad er det bagfra, så? Alle... Jeg har det kort, tak. Okay. Nogen, der gider at arrest mig! Jeg rammer ikke. Hun sidder fucking ramme nu. Jeg rammer ikke. Jeg rammer ikke. Det er faktisk lidt dumt. Det siger vi ikke lige til nogen. Det går det bliver svært, for der er et helt hold hernede nu. Og de ja, det går det bliver smart. Smart svært. Den ene op på vores bord. Ja, jeg kan også se. Og en shadow ved mig. Kroge tag skader ingenting. Og en har intet liv, men ja, et shotgun skud tilbage. Jeg ramte en. Ja, jeg tror, jeg er lidt småt dyr. Men jeg går lige med noget. Jeg tror, jeg er god. Jeg har ikke flere shotgun skud. De er rigtig dårlige. De er dårlige. Men jeg har ingen shotgun. Jamen, det er jo det. Det kunne jeg trods alt godt lige se op for. At det ikke er folk, der er til den spiller der her. Det er ikke talent squat. Ja, han havde en heavy sniper. Vent, skal vi have en silent sniper med? Jeg har en heavy køn. Har du en heavy? Jeg har en skal lige bruge sin koncentration. Ja. Jeg har en silenced. Jeg træer mig også. Hvem skal koncentrere sig om ikke at dø? Kommer stille og roligt herind. Bare stop. Sådan. Sådan stop det, ja. Stop. Hvorfor stopper den ikke? Stop. Hvorfor stopper den ikke? Oh my god. Den virkede ikke. Hej hej. Hvorfor stopper den ikke? Jeg tror så den skal rundt i sådan en ring, så den er henne foran køne. Det kan godt være. Hvem så har du en sniper? Mm. Okay, det er rigtigt. Det er jeg ikke. Det er super ærgerligt. Der er en af dem. Den er endnu. Så fjerner han til. Hej, bot. Der er en oppe på bakken. Ja, jeg over mig. Okay, han skælder mig. Jeg er født her. Jeg ved ikke, hvor han står. Jeg er død. Hvad med det? Han det er. Mate er død. Han er sur. Jeg er over ham. Han er død. Han har en rift også. Jeg tog rifts. Og det er inde i zonen nu, det er yderst af den her. Ej, jeg tænker stadig, du har bygget op på sådan en fucking gav, så nu skal jeg gå og hoppe hele tiden og bruge ekstra match på det her. Ah, fuck. Sagt ikke dit brokkehoved. Jeg kommer ned. Jamen altså. Bøvehoved. Jamen altså. Jeg kommer ned. Hvor fint. Hvad nu? Vil jeg sgu ned? Ja. Nå, var det ikke jeg? Nej. Nej. Ja. Pas mig. Så bare sige, når den er ved at være deroppe af. Ja. Den på den rampe. Jeg kan ikke se en stund. Jeg satte den bare der. Men den bliver bare ved med at køre. Det er sgu ikke så godt, det virker det her. Det er lidt uheldigt. 10, 23, 18, 6, 5. lol. Men hvor var ham, der lå her? Har jeg fået den? Nå, nu har jeg fået den. Hvordan ramte jeg ham for 23? Den er virkelig mærkelig, de shotguns her. Hvor langt skal vi op? Det skal bare gå rigtigt, men det skal gå hurtigt. Jeg kan ikke nå at gøre det så meget her, for jeg kan ikke se. Okay, så bygger vi her. Jeg er blevet skudt ned. Åh, Jesus. Nå, nej, der er en, der flyver! Yes! Hvad? Der er en, skal der er en platform derop. Nå! Der er en, der kan lande på den og bygge ind fra den, måske. Der var en kort. Nej, what? Quad,
Ja, der er ham der, jeg skyder. Ja, fordi jeg skyder bare en quad, så jeg ikke ramte den overhovedet. Så jeg ved ikke, hvordan jeg ramte quad'en. Det er det forvirret mig. Hvorfor er der tre bolde? Ja, de føler spredet. Det er nok. How are you not dead? Jeg prøver at race, tror jeg. Jeez. Race. Åh, du kan skyde efter. Nice. Det er faktisk, hvad du vil. Jeg kan bare se, at de har skudt. Ja, jeg fik random på 10 herovre. Det er en sniper, den er klokken. Nufi! Nufi, nu skal du ikke expose mig, jo. Bag på dig, Nufi! Shit, den her! Hvordan? Oh, hej. Hvordan fik han mig ikke? Ja, nu, for se her. Skal du se den bedste trap nogensinde? Jeg kan med døren. Man kan sætte trapsen på døren, sådan lige det, man går i. Kan vi ikke bygge op på den anden måde? Oh my god! Ej, jeg skulle gjort det der trick. Men jeg måske ikke... Nå! Og så ligger vi bare her og hygge. Ja. Det er så svært uden at blive skudt ned. Det er rigtig svært.